Byggesagsbeskrivelsen, det var den, der røg ud til alle entreprenører, der hvor fællesbetingelserne står i. Der bliver lavet typisk en byggesagsbeskrivelse på et projekt. Store projekter kan godt have flere byggesagsbeskrivelser undervejs, så man laver en, der dækker det indledende del råhusbyggeriet, og så laver man måske en byggesagsbeskrivelse, der dækker de efterfølgende arbejder. Men det mest normale er en byggesagsbeskrivelse på et projekt. For at lave byggesagsbeskrivelsen, der har man selvfølgelig paradigmer at gå ud fra. Der er også en basisbeskrivelse til byggesagsbeskrivelsen, som man skriver op imod og laver tilføjelser til. Og til sidst skal man selvfølgelig, man skal kende den, der hedder struktur. Jeg har ikke nævnt den før. Struktur er vores... tænk på, at det er færdselsreglerne til at lave en beskrivelse. Det står op i struktur. Alle de grundlæggende tanker, meget af det, jeg faktisk også står og siger her, det er det, der står i den publikation, der hedder struktur. Første gang, man bruger værktøjet, så er det en god idé at skimme det igennem. Det er ikke nødvendigvis et must, men hvis man sådan ønsker at vide lidt om, hvorfor har BIPS gjort det her, så kig i struktur, der er svaret på det meste. Så det er her, man beskriver færdselsreglerne i systemet. Det er her, man beskriver, at der er noget, der er basisbeskrivelse. Der er noget, der er byggesag osv. osv. derudad. Men byggesagsbeskrivelsen er altså den, alle entreprenørerne får et kopi af. Det, den indeholder, det er det, der er nødvendigt for dels at give tilbuddet. Det er grundlaget for at give tilbud, hvad entreprenøren skal have med i sit tilbud, og hvad bygherren leverer til en sag. Det står op i byggesagsbeskrivelsen. Der står også alle forhold omkring. Der står også de forhold, entreprenøren skal tænke på med indsyn til, når han skal lave kvalitetssikring, når han skal styre sin sikkerhed og sundhed ude på projekt. Hvad han må med det omgivende miljø, hvor meget må han støje, larme, støve osv. Alle de ting, de står oppe i byggesagsbeskrivelsen. Det, der er vigtigt at holde øje med, det er, at der står ikke nogen ydelse oppe i byggesagsbeskrivelsen. Der står altså ikke, at den entreprenør skal lave det og det og det og det. Det står alt sammen, skal stå alt sammen nede i arbejdsbeskrivelserne, for at entreprenøren hurtigt har et overblik over, hvad er det, jeg skal lave. Det står ikke oppe i byggesagsbeskrivelsen. Det, der står i byggesagsbeskrivelsen, det er dels den information, den enkelte entreprenør skal bruge for at give sit tilbud, dels information til orientering til ham. Hvem er det for eksempel, der står for byggepladsvandet ude på byggepladsen? Det kan godt stå i byggesagsbeskrivelsen, at som information, så er det den og den entreprenør, der står for byggevandet. Men det er altså ikke information til den entreprenør, der skal lave byggevandet, at han skal lave det. Det står nede i hans arbejdsbeskrivelse. Du skal udføre byggevand på projektet. Så står det til orientering til alle de andre op i byggesagsbeskrivelsen. Så husk det, skriv aldrig ydelser ind i byggesagsbeskrivelsen. I har ingen garanti for, at entreprenøren får øje på det. Nu ved jeg ikke, om der har været nogle voldgiftssager på det her, men det tror jeg ikke, der har. Men hvis der vil være det, så vil man måske tabe den, fordi den grundlæggende regel i hele systemet, det er ingen ydelse i byggesagsbeskrivelsen. Alle ydelser skal stå ned i arbejdsbeskrivelsen, således at entreprenøren har fuldt overblik over det med det samme. Det her er indholdsfortegnelsen af byggesagsbeskrivelsen. Kapitel 1, det går til orientering. Hvem er bygherren? Hvad er det for et type byggeri, der skal laves? Hvordan er projektorganisationen? Hvordan er projektmaterialet bygget op? Det gælder både tegninger, det gælder også beskrivelser. Her vil der stå, at beskrivelserne bliver lavet i henhold til BIPS' system. Og der vil stå, hvilken basisbeskrivelse, som entreprenøren forventer sig at have. Der kunne være andre fælles værktøjer, for eksempel er der en projektweb, der bliver brugt på projekter. Det vil stå her til orientering til entreprenørerne. Det kan være, når man sender e-mail til hinanden, og man skal gøre det på en bestemt måde osv. Altså nogle generelle retningslinjer, det kan stå op i kapitel 1 her. Så der vil være nogle pålæg. Nu siger jeg bare, der kunne være nogle krav til børnearbejde, eller krav til andre former for helt almindelig gældende regelsæt, som entreprenøren skal være underlagt af. De kunne også godt stå heroppe i kapitel 1. Alle generelle referencer, som bliver brugt af alle, de står også her. Der er en oversigt over dem. De vil også stå der, hvor de bliver brugt, men her der er en oversigt over dem, sådan så man kan se, hvilken gældende udgave det er, og hvor man kan anskaffe sig dem henne.
AB92 er nævnt inde i byggesagsbeskrivelsen. AB92 ligger selvfølgelig i basisbeskrivelsen til byggesag, og alle de tilføjelser og fravigelser, man har, de skal stå herop. Og husk det, der er stadig ikke krav til, at hvis du laver tilføjelser og fravigelser til AB92, så skal det være meget tydeligt. Derfor skal det stå op i kapitel 3 herop. Det er ikke godt nok at skrive en afvigelse til AB92 dybt nede i arbejdsbeskrivelsen et eller andet sted. De skal nævnes herop, hvor de er synlige for alle, således at man ikke er i tvivl om, at her der er en afvigelse til AB92, og hvad afvigelsen er. Ja? Nu er det lige den der med værdighedsbestemmelse, hvornår det er værdigt meget nedbørende, ja. Det er noget i AB92, og så har afvigelsen på 8-10-styring, hvor det er værdigt. Ja. Hvordan er jeres holdning til at give især beskrivet sammen med AB, eller alene lave henvisningen? Det, som der er direkte afvigelse, det der står, tekst, der står i 92, tag den op kapitel 3. Der, hvor man kan sige, at det er nogle, afledte effekter af 92, der er det i orden at skrive det ned i de kapitler, de henrører. Fordi man ser, at 92 dækker jo selvfølgelig rigtig meget, så egentlig i princippet burde det meget stå i kapitel 3. Men man kan godt separere det således, de direkte fravigelser til den tekst, der står i 92, tag dem i kapitel 3. Og så for eksempel værlig specifikt tage dem dernede, hvor overskriften så hører hjemme der, ikke? Ja, fordi problemet, det er, at hvis vi skriver noget i to flager, ja. Og så bliver revisioner i, ja. Og hvis det er noget, det ikke helt, ja. I samspil med hinanden, så derfor er jeg tilbøjelig til en henvisning til tidsstyret. Ja, og det er også fint at lave henvisning. Og jeg er helt enig, lad være med at skrive ting to steder. Det er kun i resultat, at man ikke når at glemme, eller man ikke glemmer retten det ene sted, og så har man et problem. Så generelt, når I skriver beskrivelser, skriv tingene et sted. Alle forhold omkring byggeplads, de er behandlet i kapitel 4. Hvilke fællesarealer der er, hvordan det er indrettet, hvad det er, bygherren stiller til rådighed over for de enkelte entreprenører, stillaser, skurby osv., og hvad entreprenøren selv skal vælge at have med. Og her står også information om, hvilken entreprenør, der laver noget byggepladsarbejde til de andre, således at den og den står for indretning af byggepladsen, den og den står for indretning af byggepladsvand, den og den leverer byggeelden osv. Det er altså informationer til alle entreprenører, som de har behov for undervejs i projektet. Det står heroppe i kapitel 4. Plan for sikkerhed og sundhed, eller rejse af sikkerhed og sundhed, de krav, der er til det, det står i kapitel 5. Der vil blandt andet stå, hvem der udarbejder den endelige udgave af plan for sikkerhed og sundhed på projektet, inden at projektet går i gang. Det er ikke sikkert, at den ligger på nuværende tidspunkt i tilbudsgivning, men at det er en entreprenør, der laver den færdig. Det er ham, der står for det videre forløb. Omgivende miljø. Her står de generelle krav til det. Og der kan selvfølgelig også være nogle specifikke krav, hvis man bygger direkte ind i byen, så har man nogle krav til, hvornår man må støje på døgnet, hvor meget man må vibrere, hvor meget store støvgener man må lave til omgivelserne osv. Det er krav, der står ned i kapitel 6. Kvalitetsstyring, det er de krav til entreprenørens kvalitetsstyring. Alle de generelle krav, de står i byggesagsbeskrivelsen. De specifikke krav til det enkelte arbejde, de står nede i de enkelte arbejdsbeskrivelser. Tidsstyring og blandt andet værligsdage, det er så behandlet i kapitel 8. Lige præcis værligsdage, det er faktisk noget af det, vi er i gang med at stramme op omkring og putte mere ind i. Så I vil se, at der kommer en ændring i vores byggesagsbeskrivelse på et tidspunkt, fordi at værlig begynder at blive mere og mere styrende på, hvordan man skal planlægge byggeriet. Indbygning af fugt undervejs, det har meget med vejr at gøre, og dermed skal vejr hives mere op, egentlig på niveau med sikkerhed og sundhed. Så I vil se, at der kommer en ændring i vores byggesagsbeskrivelse på et tidspunkt, hvor værlig har fået en mere central rolle. I dag er der puttet nogle krav ind, dels i kapitel 8, men der ligger også nogle krav rundt omkring kapitel 4, der rent faktisk er værligs krav. Så det hele bliver samlet et sted, og bliver mere centralt placeret i byggesagsbeskrivelsen, for at man kan efterleve de krav, som blandt andet bygningsreglementet egentlig stiller i dag. Vinter.
Vejrliget er selvfølgelig en ting, men vi har et generelt vejrlig hele året rundt, som man egentlig skal behandle på en byggesag på en fornuftig måde. Det var byggesagsbeskrivelsen. Et styk per projekt, og alle entreprenører får en udgave af den. Det er som regel en rådgiver, der laver den på vegne af bygherren, og så er det selvfølgelig alle rådgiverne, der også skal sørge for deres beskrivelser sammen med det, der nu står oppe i byggesagsbeskrivelsen. Så kommer vi ned i arbejdsbeskrivelserne. Det er altså dem, hvor det specifikke arbejde bliver beskrevet. Så når man skriver beskrivelsen, arbejdsbeskrivelsen, så har man igen den her anvisning-vejledning, man kan tage fat i for at skrive den. Man har paradigmaerne, man kan bruge til at lave arbejdsbeskrivelsen, og så har man selvfølgelig også basisbeskrivelsen, som man kan tage udgangspunkt i. Det, der står i en arbejdsbeskrivelse, det er omfanget af arbejdet. Hvad er det, der skal laves? Det har man valgt at hive ud for sig selv og sige, først beskriver vi omfanget af arbejdet. Kort, men præcist, hvad er omfanget af det her arbejde? En anden måde, man kan skrive beskrivelser på, som også bliver anvendt meget i branchen, det er, at folk skriver, at der skal laves et trægulv, det skal gøres på den måde, der skal anvendes de og de materialer. Så skal der også laves et linoleumsgulv, og det skal gøres på den her måde, der skal anvendes de og materialer. Og sådan fortsætter man der ned igennem. Så man får først et samlet overblik over omfanget af opgaven, når man læser hele beskrivelsen, fordi man skal alle punkterne igennem. Det BIP siger, det er, at man skal starte med sin beskrivelse med at skrive, hvad skal der laves? Der skal laves et trægulv, der skal laves en linoleumsgulv, der skal laves et flisegulv. Punktum. Så har entreprenøren straks et samlet overblik over, hvad er det, omfanget af den her opgave er. Og et bedel ind i hovedet over, hvor meget han skal huske med, og hvor meget han skal kigge efter, når han så begynder at kigge konkret ned i beskrivelsen og på tegningerne. Når jeg skal ud og finde trægulv, jeg skal ud og finde linoleumsgulv, jeg skal ud og finde flisegulvet. Det kan være stort eller lille, det kan ligge på flere etager osv. Det er jo så efterfølgende, at man har fået et klart bedelag, når man har læst den første side i beskrivelsen. Hvad er det, det her projekt går ud på? Hvad er omfanget af opgaven? Så kapitel 2 i alle arbejdsbeskrivelser, det er omfang. Og her der skal omfanget være beskrevet. Der skal også for eksempel stå, nu snakkede vi om funktionsudbud før, der skal stå, har entreprenøren noget projektering med eller ej? Så det står altså også i omfanget. Du skal projektere det og det og det. Og hvis der ikke er noget projektering, jamen står der selvfølgelig ingenting der. Så kapitel 2 er altså vigtigt, det er omfanget. Og det er altså her for at hjælpe entreprenøren rigtig godt i gang med at være sikker på, at man har fået et samlet overblik over byggesagen, og så kan man så bedre forholde sig til de øvrige tekster, når man kender omfanget. Det, der typisk går galt på en byggesag, det er, at der er noget omfang, der misses. Enten på den ene eller den anden måde. Det vil sige, Gud, skulle jeg også have leveret alt det der? Det går først op for den dag, man står manglet på pladsen. Der er en, der begynder at råbe højt, hvorfor pokker er de der ikke kommet? Jeg anede da ikke, de skulle leveres. Nå, stod de nede på side 55, det er jeg sgu ikke opdaget, undskyld. Og så bliver hele projektet forsinket, eller hvad effekten nu kunne være. Så omfanget, husk præcis omfang. Det tjener jer bedst, som jer, der skriver beskrivelsen, nu siger jeg ja. Det er ikke sikkert, at de kommer til at sidde og skrive beskrivelsen selvfølgelig. Men dem, der sidder og skriver beskrivelsen, så har man selv et overblik over det, og man kan se, at man har fået omfanget af hele byggesagen lagt ned i de der forskellige bunker. Men det hjælper også meget på entreprenøren til at de meget hurtigt har et samlet overblik, når de skal behandle de her mange informationer, de får af de projekterende. Ja. Helt enig. Så byggepladsarbejde, ham du skal lave vandet på byggepladsen, det står i hans omfangsbeskrivelse, nede i hans arbejdsbeskrivelse i 2.4. Nu kommer jeg til kapitlen. Du skal levere byggepladsvandet på den her byggesag, og omfanget fremgår af byggepladstegningen, hvad nu formuleringen kunne være. Ikke? Og det er rigtigt, at hvis der er nogen, der har rollen som sikkerhedskoordinator eller en commissioning
rolle i forbindelse med installationen, eller hvad det kunne være, den ydelse skal også stå i omfanget her, således at entreprenørerne er sikre på. Det kan også være, at han skal lave nogle undersøgelser, han skal registrere, hvor mange vinduer, der er gået, inden han går i gang med et byggeprojekt, hvis vi snakker renovering. Den undersøgelse skal også stå her. Du skal lave en registrering af vinduer, og den registrering den ligger så til grund for dit samlede arbejde senere hen. Den undersøgelse skal også være nævnt i omfang. Så et samlet overblik over de ydelser, man forventer, at entreprenøren laver, de står i kapitel 2. Ikke hvordan han skal gøre det, eller hvilken materialer han skal bruge, eller sådan noget. Det står nede i kapitel 3 eller bygningsstilsbeskrivelsen, men et samlet overblik over hans omfang, det skal stå i kapitel 2. Så har vi, hvad der skal laves og hvordan det skal laves. Det ligger så nede i kapitel 3 eller bygningsstilsbeskrivelserne. Selve kapitlerne, de ser sådan her ud. Først en generel orientering. Orienteringen deroppe, det går primært på nogle grundlæggende ting omkring regelsættet på at læse beskrivelsen. Det står oppe under kapitel 1 orientering. Der står blandt andet også basisbeskrivelsen til det pågældende arbejde her er gældende. Det vil sige, at han skal læse den for at kunne læse de tekster her. Så det er egentlig det første, entreprenøren får at vide, når han åbner beskrivelsen. Det er basisbeskrivelsen for gulvet. Den er gældende for det arbejde, og den skal du have læst. Man undgår, at han kan komme efterfølgende og sige, at det vidste jeg ikke, at jeg også skulle læse basisbeskrivelsen. Det står altså der. Kapitel 2, det er omfangsbeskrivelsen, og den har en strive underinddelinger blandt andet til byggepladsarbejdet, det er 2.4. Omfanget af det normale arbejde, det ligger typisk i 2.2. Det er alle de bygningsdele, han skal levere. Har en projektering med eller ej, det står i 2.3. Og så videre derned igennem. 2.5, 2.6, 2.7, de kører op mod byggesagsbeskrivelsen, der er jo tilsvarende kapitler deroppe omkring kvalitetsstyringen, omgivende miljø og sikkerhed og sundhed. Så det, der står her, det der gælder specifikt for det her arbejde, hvor det, der står op i byggesagsbeskrivelsen, det der er almindeligt gældende for alle entreprenører. Arbejdsplanlægning. Hvis man forventer, at entreprenøren han laver nogle dokumenter først, som man skal aflevere til bygherren for at eftervise, at jeg har tænkt mig rigtig godt om, inden jeg går ud og udfører det her arbejde, så står det i 2.8, hvis man har nogle krav til det. Du skal levere nogle udførselsmetoder til mig, inden du går i gang, således er jeg sikker på, at du har tænkt alle delprocesserne godt igennem, inden du går i gang osv. Det vil stå i 2.8. Det kunne også være et krav, om han leverer værkstedstegninger til gennemsyn, inden han går i gang. Det vil også stå i 2.8, således at entreprenøren producerer værkstedstegninger, inden han går i gang med at producere det aktuelle arbejde, og få leveret dem til gennemsyn, inden han kan gå i gang med arbejdet. Nede i kapitel 3, der står så, hvordan tingene skal udføres, hvilke materialer, der skal bruges. Så kapitel 3 er meget hvordan, hvor kapitel 2, det er hvad, der skal udføres. Så det er krav, hvordan skal projekteringen så ske på projektet, hvis der foretages en projektering. Op i 2, der stod, at der skal projekteres betonelementerne for eksempel, de skal projekteres. Nede i kapitel 3, der står, hvad de skal projekteres i forhold til, for eksempel, hvilken laster de skal kunne optage. Hvad form for dokumentation skal der afleveres? Hvordan skal dokumentationen udbæres? Så det er mere, hvordan den der projektering skal foretages. Hvilken funktionskrav er der i øvrigt? Brand og lyd og så videre. Det vil alt sammen stå nede i kapitel 3. Materialer og produkter, det vil indeholde, hvad er det for nogle materialer, der skal anvendes? Skrevet med specifikationer, eller som typer, hvis det er til private bygherrer. Bygningsbeskrivelsesværktøjet kan bruges både til offentlig byggeri og til privat byggeri. Der er forskellige måder, hvis man skal beskrivelse til offentlig byggeri, så er hovedreglen sådan set, at man ikke må skrive, at jeg vil have et trægulv i det fabrikat. Der bliver jeg nødt til at beskrive trægulvet med specifikationer. Det skal være lavet af den og den træsort. Det skal have en finhed svaren på den, med stave på den måde, osv. Og så har entreprenøren den frihed til at gå ud og finde nogle produkter, der så kan opfylde de specifikationer. Husk det, jer der skal ud og skrive beskrivelser efterfølgende. Ingen produktnavne i beskrivelsen, hvis I kører ud mod offentlig byggeri. Det er noget, der bliver strammet mere og mere op, og det kan give anledning til nogle store slag over næsen for dem, der sidder og præsterer og får skrevet noget af det her. Ja?
Der kan være masser af problemer, ja. Bare. Ja. Ja. Igen kan man sige, at man skal angive det via specifikationer, at de for eksempel skal opfylde de her de brandkrav, der nu er. Det kan godt være, at der kun er et produkt ude på markedet, der rent faktisk kan tilfredsstille kravene. Men kravene skal egentlig være stillet til, at hvis der er to produkter, så skal entreprenøren kunne vælge mellem de produkter, forudsat at de selvfølgelig opfylder de specifikationer. Men jeg er helt enig med dig i, at byggeriet har haft en tradition for at gøre det modsatte. Fordi det selvfølgelig er meget lettere. Det er lettere at kunne specificere, at jeg vil gerne have det trægulv, fordi så ligger jeg i kvalitetsniveau. Og så kan man sætte meget lettere at diskutere ud for det, frem for at prøve at beskrive det her trægulv med specifikationer for at ramme det der kvalitetsniveau. Ja. Ja. Men jeg er sikker på, at entreprenøren har siddet læst de fire sider af hele rundt på det her. Så vil han ringe tegnefonen op og sige, sig mig i gang, hvad er det egentlig, I gerne vil have? Ja, og så kan man sige, at vi vil gerne have det produkt der. Ja. Desværre så kan man sige, at det her det er et sted, hvor jurister har fået lov til at bolde sig lidt meget og påvirke den proces, som byggeriet i øvrigt kører. Jeg vil heller ikke sige, at det er særlig optimalt for byggeriet som sådan, fordi der er masser af problemstillinger i det her. Det at beskrive, nu siger du et vindue, man kan også sige, at det at beskrive en cirkulationspumpe med specifikationer, det er også noget, der fylder rigtig mange sider, hvis man skal hele vejen rundt og prøve at beskrive en pumpe, som har niveau af det grundfos, nu vil levere, frem for at få et produkt fra Kina, som jo måske også godt kan pumpe vand rundt i en måned eller to, ikke? Ja. Ja. Men vi har desværre et juridisk regelsæt, som er ret styrende, og at Konkurrencestyrelsen og så videre, de går hårdt ind på de sager, hvor entreprenøren protesterer over den måde, udbudsmaterialet er lavet, fordi man specifikt peger på konkrete produkter, eller har skrevet en beskrivelse, som lige præcis giver, at det er kun den lampe, der kan leveres. Det er også, det må man heller ikke. Ja, men du kan ikke bruge den. Det er ikke på rene offentlige udbud, der kan du ikke bruge den. Vi har en vejledning, der står nede i kapitel 3.5 omkring det her. Så læs den godt igennem, 3.5.1. Der står, hvornår man må bruge hvad. Men du må ikke bruge den der, hvad er trægulv, som, og så et eller andet produktnavn. Det er ikke nok. Man skal have de, hvis man bruger det, så skal man have uddybet de specifikationer, man specielt lagde vægt på, da man sagde, at man skulle have det trægulv der. Således at entreprenøren stadig har friheden til at gå ud og vælge et hvilken som helst produkt. Men jeg er helt enig med dig i, at entreprenøren synes heller ikke, det er særlig velegnet projektmateriale, for det kan være svært at gennemskue, hvad pokker det er for et produkt, der rent faktisk er tænkt på i de her specifikationer. Ja. Det er lidt en udfordring for branchen at opfylde det regelsæt der. Målet er selvfølgelig, at der skal være mere gennemsigtige priser ind i det her. Men regelsættet er tungt, og der er ingen tvivl om, det er juristerne, der får lov til at bestemme, hvordan det skal være her. Mere end det, dem, der praktisk er i branchen. Ja? Ja. Og det er ikke noget, det skal skrive de alle andre steder. Men de bare fjerner nummeren, og så skal fastholde, der står 2-1-2-2 og 2-12. Ja. Men de andre numre skal ikke blive der. Nej, ikke nødvendigvis. Jeg kommer lidt tilbage til det. Okay. Men hvis du ikke har noget et punkt, så slet punktet. Det er sådan set hovedreglen. Jeg kommer med forklaringen lidt senere. Du kan sige,
Entreprenørens undring er jo ikke længere end den dag, han slår op i basisbeskrivelsen, som han jo skal. Og så vil han se forklaringen på de der numre. Og det modsatte vil være, at han fik en beskrivelse, hvor 2.1, 2.2, 2.3 alle sammen stod der med tomme overskrifter. Og det er, kan man også sidde og undre sig over, når man sidder og læser en tekst. Nå, der står bare overskrift, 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 overskrift. Nå, der stod noget dernede i 2.12 igen. Ikke? Det er heller ikke nogen, der synes er særlig sjovt at sidde og læse. Så du kan sige... Nej, nummeren ligger der egentlig for, at den dag, vi sætter strøm på det her, så har du nummeren til at holde strukturen sammen, ikke? Fordi så begynder maskinerne at skulle behandle det her. Og maskinerne har det jo rigtig godt med nummerne. Ja. Vi bevarer nummerne indtil videre. Kapitel 4, det er bygningsdelsbeskrivelser, og bygningsdelsbeskrivelserne indeholder information omkring de enkelte bygningsdele. Det er valgfrit, om man skriver informationerne op i kapitel 3 eller nede i bygningsdelsbeskrivelserne. Det kan man gøre, som man har lyst til. Så det er altså det enkelte projekt, hvorpå man tager vurderingen. Ønsker jeg at skrive, hvad gulvet skal bygges op af nede i bygningsdelsbeskrivelsen, eller ønsker jeg at skrive op kapitel 3. Regeltæt er sådan set alt det, der er generelt gældende for alle bygningsdele. Skriv det kapitel 3, det. Alt det, der er specifikt gældende for de enkelte bygningsdele, skriv dem ned i kapitel 4. Der er ingen grund til at gentage nogle specifikationer ude på alle 12 bygningsdele, hvis man er nøjt med at skrive det et centralt sted, nemlig kapitel 3. Igen, skriv tingene et sted, som du også sagde før, frem for 12 steder. Der er dog en bevægelse, der siger, at koncentrere så mange informationer ned i bygningsdelsbeskrivelsen som overhovedet muligt, for det er lettest for alle parter. Så der er noget, der taler for, at det er måske meget smart at gentage det ud på de 12 bygningsdele, at der skal bruges en mursten af den type, fordi så har man liggende på bygningsdelen allerede nu. Men det kræver, at man er lidt bedre til at vedligeholde det, for det er ham, der skriver beskrivelserne. Men til gengæld så får man mere læsbart materiale fra entreprenøren, fordi han har samlet alle informationerne et sted. Så der er egentlig en bevægelse, der peger på, at flere og flere ting flytter ned i bygningsdelsbeskrivelserne. Det passer også bedre nu, når man begynder at hæfte det sammen med bygningsmodellerne. Så har man alt, der vedrører et objekt inde i bygningsmodellen. Det ligger i den her bygningsdelsbeskrivelse, og ligger ikke noget op i kapitel 3. Så den måde, værktøjet bliver brugt, det er en, der bliver koncentreret flere og flere oplysninger ned i kapitel 4. Men det er altså den, der skriver beskrivelsen, der vælger, hvor man placerer oplysningerne. Selvfølgelig skal man sørge for, at det er entydigt, så entreprenøren kan finde rundt i det. Men man vælger, om man skriver det op i kapitel 3 eller ned i kapitel 4. Der er nogen, der siger, hvorfor pokker har I indbygget noget valgfrihed her? Hvorfor har I ikke sagt, at det skal være sådan her? Og det har vi altså gjort for, igen ligesom layout 1 og 2, vi bliver nødt til at tilfredsstille alle de måder, hvorpå byggebranchen har brug for at skrive beskrivelser på, så derfor er der valgmulighed at skrive det enten kapitel 3 eller kapitel 4. Det er sådan set den bemærkning, der står der. Husk, inden du går i gang, tag stilling til, om du skriver tingene om kapitel 3 eller nede i kapitel 4. Alle vores vejledningstekster, de er skrevet til kapitel 3, men selvom vejledningen står i dette punkt, skal du angive, så kan I altså godt skrive det, I nu skal angive ned i kapitel 4. Der skal I lige tænke på at læse vejledningen på den rigtige måde. Er vejledningen bør der en tjekliste til enten udfylde kapitel 3 eller kapitel 4. Så selvom vejledningen går op på kapitel 3, så kan I altså godt skrive tingene ned i kapitel 4. Hvad er det, der står i de her basisbeskrivelser, som gælder de enkelte arbejder? Ja, der står det, der svarer til almindeligt godt håndværk inden for det givne arbejde. Det er altså alt det, der er almindeligt gældende. Så hvis man er en god håndværker og kan sit kram, så behøver man ikke nødvendigvis at læse basisbeskrivelsen fra ende til anden, fordi det, man normalt vil gå ud og gøre, i hvert fald hvor vi derinde, hvor det er de håndværkstraditionelle områder, det er, at hvis man går ud og murer, svaren til, hvad godt murværk er, jamen så er der mange ting i basisbeskrivelsen, man bare gør helt automatisk.
Og så ligger basisbeskrivelsen bagved i det tilfælde af, at der kommer en på, der ikke kan finde ud af mure, så kan man tage basisbeskrivelsen frem og sige, du burde have gjort sådan her. Så det er altså meget det, der er almindeligt gældende og fagligt korrekt udført, der vil findes i basisbeskrivelsen. Der er også arbejder, som ikke er så, hvor der ikke er så stor håndværkstradition bagved, og står der altså flere ting i basisbeskrivelsen, som man skal ind og kigge i. Bygningsautomatik er et godt eksempel på det. Der er ikke nogen håndværksmændstradition for, hvordan man laver bygningsautomatik endnu. Så derfor står der rigtig mange krav inde i basisbeskrivelsen, som entreprenøren altså faktisk ind og læser, fordi han kan ikke gætte sig frem til, hvad almindelig god bygningsautomatik er. Markedet er så ungt endnu, at den tradition er ikke opstået på nuværende tidspunkt. Så der er altså en basisbeskrivelse, som man skal læse for inden til anden at forholde sig til. Der kan være en masse ting i basisbeskrivelsen, som ikke er relevant på de konkrete projekter. Tag gulvbeskrivelsen igen. Der står noget om trægulv i basisbeskrivelsen. Der står noget om linoleumsgulv i basisbeskrivelsen. På et aktuelt projekt kan det godt være, at der kun er trægulvene. Og det vil jo skrive i jeres omfang. Her skal udføres trægulv. Og så ved entreprenøren så, at så skal jeg jo ikke ned og læse om alt det, der står om linoleumsgulvene nede i basisbeskrivelsen. Jeg skal kun læse det, der omhandler trægulv. Så i og med, at I har skrevet en præcis omfangsbeskrivelse i beskrivelsen, så ved entreprenøren, hvilken del af basisbeskrivelsen han så skal læse og forholde sig til. Så det er altså jeres omfangsbeskrivelse, der fortæller entreprenøren, hvilken del af basisbeskrivelsen der er relevant på det konkrete projekt, og hvilken del der ikke er. Alle delene er gældende, der er bare nogle af dem, der ikke er relevante på det konkrete projekt. Nogle synes, det kan virke forvirrende. Jamen, hvorfor skal entreprenøren have nogle overskrifter svarende til, at der står noget om linoleumsgulvet, hvis der ikke er nogen linoleumsgulv på projektet. Men husk, omfangsbeskrivelsen fortæller klart og tydeligt entreprenøren, hvad der er med på projektet, og dermed hvilken del, der er relevant af basisbeskrivelsen. Ja. Hvis man ikke er tilfreds med den basisbeskrivelse, I har lavet, hvad gør du så? Du kan lave tilføjelser og fravigelser til den, hvis der står et krav i basisbeskrivelsen. Der skal være en afstand på 30 mm. Og du mener, at der skal i hvert fald ikke være 30 mm, der skal være 45. Så skriver du en tilføjelse eller en fravigelse til den ordentlige projektspecifikke beskrivelse. At på det projekt, der skal anvendes 45 mm her. Den projektspecifikke beskrivelse vil altid overrule det, der står i basisbeskrivelsen. Så det, man skriver projektspecifikt, vil altid overrule et tilsvarende punkt. Hvis man ønsker at hjælpe entreprenøren lidt, så er basisbeskrivelsen nummereret stykke 1, 2, 3, 4, hvor de der 30 mm måske står nede i stykke 4. Og så kan du over i din projektspecifikke, enten i bygningsdelsbeskrivelsen eller kapitel 3, skrive ad stykke 4. Afstanden skal være 45 mm. Så har du lavet en afvigelse på projektet, og den vil overrule det, der står i basisbeskrivelsen. Så det er måden, du gør det på. Hvis du ikke mener, at basisbeskrivelsen er dækkende, det vil sige, at der mangler noget, du synes, der godt kunne skrives nogle flere ting, så skriver du det bare dem ordentligt projektspecifikke. Så vil de supplere basisbeskrivelsen. Hvis der ikke står noget om et materiale, som er kommet til landet og ikke er blevet indarbejdet i basisbeskrivelsen nu, så kan du indføre det projektspecifikt. Det var sådan set lidt starten på det her. Hvad står der ordentligt projektspecifikke beskrivelse? Der står alle de projektspecifikke forskrifter, der er på projektet, for eksempel med murstenene, de røde. Der står ikke noget i basisbeskrivelsen af, hvad farve mursten har. Det er jo selvfølgelig bare en oplysning, man skal beskrive konkret på projektet. Så det vil være en af de første projektrelaterede forskrifter. Murstenen er rød. Så kan der være tilføjelser og fravigelser, som den, du lige nævnte her. Eller der kan være noget, der mangler i den. Det vil sige supplerende information i den her basisbeskrivelse. Når man så beskriver sin projektspecifikke beskrivelse, skal man selvfølgelig have meget godt styr i basisbeskrivelsen. Der er desværre rigtig mange rådgivere, der siger, at okay, BIPS har udgivet en basisbeskrivelse, den gør jeg selvfølgelig bare gældende. Så behøver jeg ikke til at stille til det, og så skriver jeg bare alle de ting, jeg nu kan komme i tanke om på projektet. Det kan sådan set også være godt nok. Dels vil jeg ikke sætte sig ind i den, så skriver man jo nogle masse ting herovre i eller en projektspecifik, som jo allerede står i basisbeskrivelsen. Så man sidder og skriver unødigt meget. Dels gentager man noget stof, som står i basisbeskrivelsen. I og med, at man gentager noget af det, så kan man stille spørgsmål til, hvad med resten? Er det så ikke gældende længere? Så sørg for at skrive
op mod basisbeskrivelsen, således man kun nævner de ting, der er afvigelse, tilføjelse eller supplerer teksten, og ikke gentage noget fra basisbeskrivelsen. Det er der ingen grund til. Og husk, afvigelser, der er der altid en projektspecifikke beskrivelse, der overruler basisbeskrivelsen. Det reelt set står også op i 1.1 til alle entreprenørerne, således at de ved, at hvis de finder noget, hvor der står noget andet projektspecifikt end det, der står i basisbeskrivelsen, så er det altså det projektspecifikke, der er gældende. Nej, der er standardkrav til tolerancer i en hel del af beskrivelserne. Og tolerancer er forskellige, altså dels tolerancer, længde, bredde, højde, tolerancer, men det kan også være til skævheder eller drejning, eller hvad det nu kan være. Der er standardtolerancer indbygget i nogle af beskrivelserne. Det her det er den snak omkring bygningsdele og kapitel 1, 2, 3 projektspecifikt. I kan vælge, om I skriver teksten op kapitel 3 i eller i en projektspecifikke beskrivelse kapitel 3, eller I skriver dem ned i kapitel 4 ned i bygningsdelsbeskrivelserne. Hvad der er bedst, det vurderer I på et konkret projekt. Anbefalingen er at koncentrere flest oplysninger nede i bygningsdelsbeskrivelsen, men alt det, der er gældende for alle bygningsdelsbeskrivelserne, skriv dem op i kapitel 3. Fordi det gør, at beskrivelserne er let at overskue, let at holde ved lige, hvis der sker ændringer, og også let at læse i den sidste ende. Men koncentrere oplysninger nede i kapitel 4 mest muligt. I skal ikke gøre begge dele. Der er nogen, der sidder og starter med kapitel 1, og så udfylder de dernede igennem kapitel 2 og kapitel 3. Og så når de så kommer ned til kapitel 4, så finder de ud af, hvorfor skal jeg nu skrive det hele en gang til? Jeg har jo lige siddet og skrevet det hele op i kapitel 3. Så skriver de det hele en gang til ned i kapitel 4. Det er ikke det, der er tanken. I skal vælge enten skrive det i kapitel 3 eller i kapitel 4, alt efter hvad der er mest velegnet. I skal ikke skrive det både og. Der er mange rådgivere, der gør det, specielt første gang, de går i gang med at bruge værktøjer, så synes de, det er godt nok et tåbeligt system der, for jeg skal sidde og skrive tingene to gange, og alle ved jo det er ikke en god idé, bare det, at det fylder, det bliver ikke entydigt, der er mulighed for fejl osv. Husk, skriv tingene kun et sted, og vælg i kapitel 3 eller kapitel 4. Du behøver sådan set ikke at lave så mange henvisninger, for hele systemet er bygget op til, at det, der står i kapitel 3, er selvfølgelig gældende for alle bygningsdelsbeskrivelsen. Der er ingen grund til at henvise det, for det ved, men du har ret, at du kan sige, BIPS udgiver ikke noget software på nuværende tidspunkt, fordi det kan jeg sige, det er en politisk beslutning, at BIPS er ikke gode til at udvikle software, derfor er det ikke os. Vi har lavet et samarbejde med nogle softwareleverandører, dem, der producerer LUDOC, dem, der producerer PEDOC til at lave software, og de har en løsning til det her, således at det bliver lidt lettere at håndtere. Ikke? Og det kan også være, at BIPS kommer med en softwareløsning på et tidspunkt til det. Det, der er en anden debat, det er, at det kunne godt være, at der skulle være basistekst til bygningsdelsbeskrivelserne. Det vil sige, når du laver en væg, jamen, så er der noget basistekst til den væg specifikt. Og når du laver en søjle osv., så er noget basistekst til den. Det er en anden måde at tænke systemet på. Og det kan være med tiden, at det ændrer sig lidt. Det norske beskrivelsesværktøj, det kører lidt på den måde. Der laver man nogle standard bygningsdelsbeskrivelser, hvor man blot udfylder nogle parametre på, og så ligger resten som standardtekst. Det er en anden måde at tænke værktøjet på, og der bliver måske en ændring af beskrivelsesværktøjet på et tidspunkt, der er bygget lidt mere op på bygningsdelsbeskrivelserne. Så det er sådan en dynamisk udvikling, der kommer til at ske på værktøjet. Ja, er vi nået af et spistid? Ja. Vi stopper her, og så ses vi efter forrest.